nu. Kom nu. Ja, I må godt... Kan du sagt det også? Skal vi tage den ud? Nej. Vi bytter bare kamp. Jeg kigger ikke. Nej. Det kan jeg sådan. Vil I have meget længere tid? Okay. Vi skal lige vise et tykke på det. Nej, okay. Nu. Det tror jeg godt, man kunne regne ud. Hvis jeg starter med at give dig en Kom nu! Ja. Ej, fy for fanden. Ja. Det er varmt. Ej.